Hej, jeg hedder Stine. Jeg er 10 år gammel, og jeg bor i Høje-Taastrup med min mor og far. Stine, mor og far, har noget vigtigt at snakke med dig om, eller fortælle dig? Din mor og jeg, vi skal ikke bo sammen mere. Nej, men vi kommer til at bo tæt på hinanden, så du kan bare komme over til far og mor, når du vil. Men vi kan bare ikke bo sammen mere, og det er ikke din skyld overhovedet. Og hvis du har noget at snakke om, og du bliver ked af det og noget, så må du love at komme og sige det. Fordi vi er her begge to stadig for dig. Ja, og du, altså, positivt set, så får du 2 værelser og sådan noget, så ja. Hej! Hej Claus! Hej far! Er du klar til en sjov weekend hos far? Hej! Og her, husk nu hendes ting. Ja, selvfølgelig. Og så ses vi, ikke? Hej hej. Hyg jer nu! Ja, kom. Jeg er nu inde i 350.000 skilsmissebørn i Danmark. Hej, jeg hedder Sille. Jeg er 7 år gammel, og nu skændes mine forældre igen. Carsten, fandme på meget, man finder din øl og alle vejen, du ikke tager godt forhold for Sille. Sille kan godt klare os i det her. Hun er fandme 9 år nu. Og hvad så, hun er stadig et barn? Kig på hende. Hun er jo ked af det. Hun er ikke ked af det. Måske ked af det over at se, at hendes mor ikke har lavet noget mad til hende endnu, ikke? Hvad vil du selv prøve at lave noget mad? Jeg er jo ikke kvinde i huset, vel? Og hvad så? Jeg er ikke kvinde i huset! Sille, kom, vi går nu. Kom så. Jeg vil aldrig se dig igen, Carsten. Du får aldrig Sille at se igen. Jeg er nu en af de 325.000 skilsmissebørn, der bor hos sin mor. Så, Sille. Så skal du ikke mere op? Nej, du ved godt, jeg synes, far er et stort svin. Okay. Hej, hej. Du må have en god weekend, ikke? Og vi ses på mandag. Vi ses. Hej.